Letters from the Pharaohs er titlen på et nyt album, der er kommet på gaden fra Lena Andersson. Og jeg står her i Holstebro i talende stund. Og på nuværende tidspunkt, der har jeg inviteret dig, Lena. Vi kunne lige så godt have siddet i studiet, men nu har jeg inviteret dig ud på en lille gåtur. Ja. Fordi du har jo en broget baggrund, kan man sige, både med Canada, og der er noget norsk omkring der også, og så har du Færøerne. Og når jeg kigger på vejret, som det er lige nu, så ser det sådan ud, som jeg forestiller mig, Færøerne ser ud, uden at have været der. Meget, meget skyet, meget, meget gråt. Og jeg ved ikke, om jeg har ret, for jeg har ikke været der. Du mangler bare lidt mere vind. Så er vi der. Vi skal have lidt mere blæst, og vi er ude vestpå. Så jeg tænkte, vi skulle gå en lille tur, fordi du er jo som sagt albumaktuel med albumet. Og så havde jeg tænkt mig, at vi skulle gå derhen, hvor du faktisk skal spille den 6. november. Cool, lad os gøre det. Men du har jo rødder mange steder her på jorden. Hvordan hænger det sammen med både Færøerne og Norge og hvad ved jeg? Ja, men min far, han var født i Norge. Da han var 3 år, der flyttede han til Canada. Og så senere i hans liv, så mødte han min mor, faktisk i Norge. Men min mor er færsk. Så rejste hun tilbage til Færøerne. Og han rejste tilbage til Canada. Og de skrev brev sammen i 2 år. Og så kom jeg. Du er simpelthen kommet på brev? Ja, det er genialt, ikke? Nej, men så besøgte han igen Færøerne efter et brevsamskift i 2 år. Og, så kom jeg, og så flyttede jeg til Canada, da jeg var 3 år. Var så senere i min teenage-liv, da jeg var 17, flyttede jeg til Færøerne. Så kom det færøske ligesom ind i billedet igen. Hvorfor flyttede du til Færøerne? Jamen, det er sådan lidt trist, men mine forældre blev skilt, og min mor ville tilbage til sit hjemmeland, kan man sige. Og jeg gik så med. Og det er jeg også glad for, selvom det gør det mit liv lidt splittet. Men der mødte jeg Niklas, den mand, som jeg skriver sange sammen med, og som har produceret den her plade. Så. Og det her album, der hedder Letters from the Pharaohs. Hvad er det for et album? Hvordan vil du beskrive det? Det er et album, som er meget inspireret ud fra den længsel, som jeg har, som jeg oplever. Og alle de sange er skrevet på Færøerne, så jeg tænkte, okay, vi laver det som et slags sangbrev til verden. Hvad er det for en længsel, du oplever? Det er det, at man har altid en, som man elsker, som bor flere tusind kilometer væk, ikke? Så det bliver. Det bliver meget et ben her og et ben der, agtet. So you are the pendler of love. Exactly. Så den sang ligger ikke på albummet, men det kan den jo komme på det næste album. Det kunne jo blive titlen. Yeah. Til gengæld så har jeg bidt mærke i en sang, der hedder The Fighter. Yeah. Prøv at fortælle om den. Ja, The Fighter, den sang, den kom på 10 minutters tid, da jeg var simpelthen så langt nede, og jeg tænkte, jeg har ikke mere kræfter til at fighte mere. Men så viser det sig, at det bor en lille fighter i hver en af os. Og fighten kommer ud, da du lige har brug for ham. Så det er der, hvad fighter handler om. Er du et skrøbeligt menneske? Jeg er i hvert fald meget sensitiv. Jeg tror, jeg er en lille paradoks, fordi jeg er en fighter, samtidig som jeg er skrøbelig. Sometimes I feel like packing up, throwing in the towel and all my stuff, 'cause the papers still remain unsigned, and I'm not fit to be the fighter kind. When these notions hit me like they do, it's like the ocean pleading with the moon, and you can't negotiate the tide. Thank you.
When the fuel it needs to stay alive only comes from good old fighter kind. Hvis vi lytter på albumet, så finder vi også nummeret, der hedder My All Time Favorite. Ja, yeah, my all time favorite song. Hvad er det den sang på albummet, der er din all-time favorite, eller er det en helt anden sang, der har tale om? Ja, det er en helt anden sang, som er min all-time favorite. Men vi har alle sammen en all-time favorite song, som da vi hører den igen, så giver det os styrker. Mm. Og især teksterne. Det er ligesom noget words of wisdom, som kommer hen på vejen, da man har brug for det. Hvad er det så for en all-time favorite song, du har? Jamen, mine. Skal jeg afsløre den? Ja, jeg synes det. Det er Neil Young, Heart of Gold. Hvad er der med den sang? Hvad er det, den kan i forhold til dig? Jamen, det som den sang kan, er især Neil Young. Han er nemlig meget maskulin, men han er også skrøbelig. Og han tør at være, han tør at være fragile. Og det er så ærligt, som det kan være, at vi søger hver dag i en heart of gold. Mm. Og det er stemningen og hans vokal og alt, som bare, det bare rører mig. I was standing at the crossroads yesterday, waiting for number 9 to come my way. Was listening to my all-time favorite song. I remembered every word and sang along. Then I caught the shuttle at 1:45, lean back in my seat and listen to you, 'cause I want you to know what you say, what you say, it stays around. Mens vi har gået her og talt om albumet, så er vi også kommet over i den sorte boks, for du giver koncert den 6. november. Ja, lige præcis. Hvem har du med dig, når du tager ud og giver de her koncerter? Ja, i november, der har jeg Niklas med på guitar. Jeg spiller så selv vores guitar. Og så har jeg Maria Gudsen med på orgel. Så det bliver sådan meget råt og intimt. Mm. Men jeg kan også lide, at det er sådan lidt unplugged på den måde. Mm. Og du skal rundt i hele Danmark. Du er i gang med en større Danmark-tur. Du har lige været i Fredericia i går, og i aften så spiller du i Kolding, og så her den 6. november. Ja, det er rigtigt. Så ja, det glæder mig. Jeg glæder mig til det, rigtigt. Og nu står vi faktisk her i tunnelen, der går ind i den sorte bokse der. Altså derinde, jeg ved ikke engang, om der er åbent, så du kan se det, men er det cool herinde. Jeg har aldrig været her før. Vi er her faktisk. Det er så fantastisk. Og det er også meget færdisk her, fordi det er mange tunneller. Ja, jeg tror, den er lukket. Ja. Men jeg kan afsløre for dig, det minder om et tv-studie derinde. Hvad er også på Færøerne, siger du? At tunnelen kan være lukket. Det sker nogle gange også. Så skal man op.